Se, der findes jo mange forskellige religioner her i, i verden, og i nogle religioner af islam, der skal man jo mindst én gang i livet til Mekka, og i andre religioner, der er det vigtigt at give julegaver juleaften. Sikkert noget røvl. Og i Flemmings lille religion, der kan man kun blive glad, hvis man kommer til Biva. Og det jeg gjorde i dag, jeg er i Ringe, og og her i Ringe, der ligger den eneste Biva-butik i Danmark. Og det er nemlig sådan, at Biva-brandet er blevet opkøbt af XL Møbler. Kæft, hvor lyder jeg klog. Det har jeg læst på internettet. Og det her så er det eneste sted, hvor der er sådan en slags showroom, og ellers så handler man på nettet, hvis man vil handle i Biva. Tag den. Hvorfor skulle jeg til at slukke med min hånd? Jeg har en selfie-stang. Åh, jeg er dum. Biva.